Hej YouTube, jeg vil optage noget Garry's Mod, og det er dansk. Og ja, jeg spiller lidt på, når det her er mit hus. Ja, det er mit værelse. Ups. Ned igen. Ups. Nå, så er vi tilbage. Og reserve og nu vil jeg indrette et hus. Selvom jeg er lige i gang med det. Igen. Den her. Toilet og tandpasta er i vågen. Og jeg orker bare næsten ikke at lave mere halløj. Hvad er det? Nå. Vi vil vide, hvad man skal med sådan en. Og se, den gør sådan her. Og så går man sådan her. Og så går man sådan her. Så er den ude af huset. Luk. We were looking to join you, Dr. Freeman. Og nu kæft. Gmail. It's awesome. Og nu vil jeg skyde jer alle sammen ind. Okay, du vil skyde fast. Ja, lidt baghovedet med klamme lort. Skal have en dikke. Nå, man. Bliver du godt bange? Hvad? Du kan ikke dø. Du kan ikke dø. Du bliver skudt på. Au, au, au. I armen, mand. Op i hinanden, mand. Kan du ikke dø, mand? Fat det over. Jeg skyder lige i øret, mand. Det hjælper ikke. Lad os prøve det andet øre, din klovn, mand. Nå. Hvis det ikke virker, skyder den lige midt af hovedet. Hvis det heller ikke virker, skyder der noget. Okay, så er det noget sådan. Ej, helt ærligt. Min også skal bare dø. Dø nu, mand. Klamme døse. Ah, klamme døse. Stop bare til mig. Ah, så du har din lille lortesæk. Ah, så du har din lille lortesæk i hånden. Du smager lidt med. Ah, ah. Jeg vil se en lille hoved, mand. Fucking lige øjet. Det er godt, du skal dø, mand. Klam blod. Ups. Gå lidt fat, du skal dø, mand. Dø, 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 dø. Okay, nu skal han dø.
Og han skal lande med hovedet. Det giver han sikkert. Bam! Det. Så bliver man godt bange. Du skal ikke være bange. Det er slet ikke ondt. Hvad? Du skal ikke sige af, mand. Tøspige. Du kan godt have hånd til rundt nu. Det kan du bare ikke, mand. Klam nu. Så bliver man lige godt bange. Så lige kun dig. Skal vi spille små? Glor. Der er ikke nu. Luk øjnene. What the Der er stadig op med øjnene. Så bliver lige godt. Jo. Samme lort. Ude fra mit have. Get away. Hvor er min bror? Bror, mand. Hyggeligt at møde dig. Ups. Det var ikke min skyld, vel? Bror! Du er klam. Læg dig i det ene hjørne. Fuck well. Jeg kan bare se, at den sidder lige siden af ryggen. Nu har han... Han sidder fast. Og det gør den der fod også. Flot. Hans hoved skal... Eller hende, han. Jeg håber, jeg så fast. Gør det der hoved. Fuck, hvis han er der. Din arm skal så fast. Også lige der. Den der nødsikker prøver du ikke stikker af. Og der. Og der. Og du skal også have en. Og der. Og der. Og der. Og lad os lige se. What the fuck? Lund. What the fuck?